Hej, mit navn er Hans. Jeg arbejder til daglig på Bibelskolen, og som du sikkert har fundet ud af, så har vi lavet en serie af studier angående loven om søndagshelligholdelsen. Jeg håber, du har hørt de foregående filmer og studier, vi har lavet angående det emne, og jeg håber også, at du vil høre denne her og de efterfølgende. Det vi ser på, det er den lov, der vil blive vedtaget i løbet af meget kort tid. Det er en lov om søndagshelligholdelse. Den er lige på trapperne. Jeg har nævnt det før, men det er en af de ting, som både EU og USA's regeringer er meget enige om, at man vil have vedtaget en lov om søndagshelligholdelsen så hurtigt som muligt. Det er således, at man opfordrer folk til at lade søndagsavisen forblive lukket. At man i løbet af de 6 dage, der får man nok af vold og krig og umoral osv. Men den 7. dag skal man lade avisen være lukket og ikke beskæftige sig med disse ting. Det man ønsker, det er at gøre søndagen til det, der i Bibelen er omtalt som den 7. dag, som sabbat. Nu er det således, at sabbaten, der er omtalt i Bibelen, er ikke en jødisk hviledag. Det er en hviledag, der blev skabt af Gud og velsignet og helliget af Gud til ære for skabelsen, for ham, som skabte himlen og jorden. Og det er der, at vi skal tænke på, at hviledagen, det er en ære og en henvisning til skabelsen. Naturen henviser også til skabelsen, og derfor er det en rigtig god ting, når man går i naturen og tænker på Gud som skaberen. Ikke på en udvikling gennem mange millioner år eller lignende, men på Gud som skaber. Der er mange, der har glemt Gud som skaberen. Hans usynlige væsen, både hans evige kraft og hans guddommelighed, har kunnet ses siden verdens skabelse og kendes på hans gerninger. Så der er altså ingen undskyldning for, at man har glemt skaberen. Det er kun os mennesker, der er blevet blinde. Hvis du er åndelig, så kan du se disse ting. Er du et sjæleligt menneske eller et jordisk menneske, som nogle oversættelser siger, så tager du ikke imod det, der kommer fra Gud. Det er en dårskab, og et sjæleligt eller jordisk menneske forstår ikke disse ting. De kan ikke fatte det. Og det er simpelthen fordi, at hvis du tænker mere på de jordiske, de timelige ting, end på de ting, der hører Guds rige til, så kan du ikke fatte de ting. De verdslige, de tænker mere på de verdslige ting. De går for eksempel på værtshus eller på andre måder viser, at det er verden, som de har sat som på førstepladsen. Hvis det er de åndelige ting, så er det studie af Guds ord, sammenligner skriftsted med skriftsted og bøn, så er det det, der indtager førstepladsen. Det er således med et ægteskab, at hvis det er bygget på kærlighed, så varer det nok nogle år, men så kommer der også en skilsmisse. Hvis det er bygget på et princip, på at man skal elske hinanden, man skal hjælpe hinanden og være opmærksom over for hinanden, jamen så varer det sandsynligvis hele livet. Det samme gælder for Bibelen. Hvis du har Bibelen som et princip for, at det er den, du følger, og intet andet, så vil du også forblive i troen. Bibelen og Bibelen alene, det var engang de kristne, alle protestanters feltråb, og det bør det blive igen. Men det kan ikke hjælpe, at det kun er en tom tale. Det skal være et princip, at du holder fast ved Guds ord, ved Bibelen. Du skal også se på, hvad de enkelte ord betyder. Det har stor betydning.
For eksempel her i Matthæus det 25. kapitel er der tale om himmelriget, der er lignet med 10 brudepiger. Her skal du tænke på, at hvis ikke du er helt klar over, hvad der menes med himmelriget her i denne lignelse, så kan du aldrig nogensinde få den rigtige opfattelse af, hvad denne lignelse går ud på. Himmelriget er der mange, der mener, jamen det er der, hvor Herren, Faderen, bor. Der er også nogen, der mener, jamen det er der, hvor de frelste, de skal samles i Guds rige, i himmelriget. Jeg kan fortælle dig, at hvis du tager din bibel og undersøger det nærmere, så vil du erfare, at det ikke er nogen af de 2 ting, jeg her har nævnt. Hvad det er, det vil jeg overlade til dig, at tage din bibel og finde frem til det. Det har nogle konsekvenser, hvis du fortolker eller forstår nogle ord eller nogle vers på en forkert måde. Det kan godt have meget alvorlige konsekvenser, for eksempel døden. Hvis du for eksempel har en forkert opfattelse af Jesu tjeneste i den himmelske helligdom, eller hvis du måske som mange slet ikke mener, at der er en himmelsk helligdom, hvor Jesus han i dag gør tjeneste, jamen så har det nogle meget alvorlige konsekvenser. Hvis du for eksempel har en forkert opfattelse af forståelsen af det Daniel det 2. kapitel, hvor der er en stor billedstatue, som Nebukadnesar han drømte om, det har også nogle alvorlige konsekvenser for din tro. Ligesom det har nogle alvorlige konsekvenser for dig, hvis du ikke er klar over, hvad det nye Babylon er, og hvor stor en magt det nye Babylon har, og hvordan det nye Babylon arbejder. Du skal bevare troen. Du skal være udholdende. Du skal holde fast ved Guds bud og troen på Jesus Kristus. Jeg ved ikke, om du kan huske i 1972, der skete der en ændring af kalenderen. Men det er ikke ret mange, der er klar over. Der er ikke ret mange, der er klar over, at før 73, der var søndagen den første dag i ugen, sådan som det siges i Bibelen, at Jesus han opstod den første dag i ugen, en søndag morgen. Men i dag, der hvis du ser på din kalender, så er det mandagen, der er blevet til den første dag i ugen. Og det er det nye Babylons lærer, der er kommet ind her. Mandagen er nu den første dag i ugen. Og det vil så sige, at det er den første dag i ugen, at Jesus opstod. Det betyder igen, at vi har en helt forkert opfattelse af disse ting. Verden og kirken kan gå sammen, men det er ikke en god blanding. Satan har 2 gange tidligere brugt verden, altså lovgivningen, regeringer, til at få en lov igennem, til der skal støtte hans rige, og som skal gøre det svært for Guds folk. Det var blandt andet på Esters tid og på Daniels tid. Du kan læse det om det i det 3. kapitel, både hos Ester og det 3. kapitel hos Daniel. Det er også det, der vil ske nu i løbet af kort tid. Der vil Satan igennem det nye Babylon igen bruge forskellige, både inden for EU og inden for USA og derefter for alle andre lande. Der vil igen bruge lovgivningen som magten, altså regeringer, til at vedtage en religiøs lov imod din tro på Guds ord. Se til, at ingen fanger dig med filosofi eller tomt bedrag. Se til, at du ikke bygger på menneskers overleveringer og på verdens magter, og ikke på Kristus. Du må ikke bygge på disse ting. Nej, du skal holde fast ved Jesus Kristus. Du skal holde fast ved Bibelens ord.